deres kone Jutta i dag. Og de vil fortælle lidt om, hvordan det er at have ALS inden for livet. Derfor bliver stadig i stand til at kommunikere med øjnene og har kommunikeret med dem i mange år. Det var også stadigvæk lidt dynamik og kan smile. Men ellers kan man godt sige, at så er resten af muskulaturen faktisk. Der har været en lidt stigende tendens, men noget af det kan måske forklares med, at man bliver bedre til at identificere. Vi har vist en film, hvor vi flyver med en drone i en anden film. Det skal man også se. Der er ofte lige den samme musik. Det hænder, at jeg kan finde musik fra gode gamle dage, der falder i deres smag. Men jeg er altså meget gammel. Det fandt jeg ud af en dag, da jeg ville spille en af mine gode LP'er. Da den ene side var slut, bad jeg hjælperen om at vende pladen. Det viste sig, at vedkommende ikke anede, at LP'en havde været. Ja, så forsøgte den ikke længere at have på en anden måde.